Hej, velkommen til dagens træning. Håber du er frisk. Ja, dagens træning vil bestå af noget styrketræning, hvor vi fokuserer på hele kroppen. Håber du er klar. Første øvelse er en rejse-sætte-sig-øvelse. Her skal man fokusere på at holde ryggen ret hele vejen op og ned. Her vil en variation til øvelsen være at anvende en stol, hvis man synes, det er for udfordrende. Armstrækker. Her vil man placere armene med skulderbredde og langsomt kontrolleret sænke sig ned og skubbe sig op. Her kan man enten have fødderne i jorden eller knæene. Og som variation kan man gøre det op ad væggen, hvor man kan gøre det mere svært ved at stå længere væk fra væggen, hvis det er, at man finder armstrækkeren på gulvet for svær. Næste øvelse er planken. Her fokuserer vi igen på, at kroppen skal holdes ret. Spænd op i kovmusklerne og vær opmærksom på, at hofterne hverken er for højt oppe eller for langt nede. Øvelsen kan justeres ved at udføre den på knæene. Næste øvelse kalder vi for albuestrækkeren. Denne øvelse fokuserer på at holde hænderne tæt på hinanden ved væggen og sørge for at bøje så meget som muligt i albuen for at få mest aktivering i armen som muligt. Sidste øvelse er rows. Her bøjer vi i hoften og trækker elastikken op mod hoften. Man skal igen sørge for at holde ryggen ret. Denne øvelse kan gøres sværere eller nemmere, alt efter hvor langt inde på elastikken man holder fast.